Hvad Sørensen? Hold da lige kælderdøren lukket, så er vi her fandme. I troede aldrig, det ville ske. Nej, jeg ved det. Vi havde faktisk gang i en Civilization-serie, men så kom min stand-up-tur tæt på, og jeg skulle lande rundt, og jeg kæmpede bare for at holde min kanal og nogenlunde kørende, sejlende over vandet, og så blev Civilization selvfølgelig nedprioriteret. Men nu vil vi være der igen, hvor overskuddet kommer snigende. Så ladies and gentlemen, here we are. Endnu et spil, Civilization. Jeg håber kraddeme, at I vil følge mig på den her rejse, og at vi kan spille det her spil færdigt. Vi har jo faktisk kun spillet ét spil færdigt. To spil måske har vi nogensinde spillet færdigt på kanalen. Hvilket ikke er så godt, for jeg tror, vi har startet 6 eller sådan noget. Så. I dag, der spiller vi Korea. Yes sir, this Korean Kokon. Jeg håber selvfølgelig, I vil like videoen. Du kan også overveje at følge kanalen, hvis du har lyst til den slags. Men lad os get into it. Prøv at høre temasangen. Er det noget lækker panfløjte? Koreansk musik, vi kører her. Eyebrows on fleek her, hun er bare klar. Så jeg har lige googlet en lille smule research. Og Hwarang, det er faktisk en gammel elite sådan soldattype her et eller andet i det gamle koreanske imperie. Sådan nogle hesterytter med bue og piler og sådan et eller andet den stil. Sådan nogle elitekrigere fra gammel tid i Korea. Det er Hwarang. Og den her Hwarang ability gør, at guvernører i dine byer, de giver med det samme 3% mere kultur og 3% mere science. For hver eneste promotion, som de har. Og guvernører kan de ikke få sådan nemt 5, 6, 7, 8 promotions. Det vil du så gange de 3% op. Så det er nemt 20% mere kultur og science i din by, for hver gang din guvernør får en opgradering. Så jeg tænker, det er godt at gå vertikalt med Korea, i stedet for horisontalt. Men det mener jeg, at det er måske godt at bygge en stor by, eller få store byer, i stedet for rigtig mange små. Fordi du skal helst have en stor by med en guvernør, som har en masse upgrades, og så smadrer du bare afsted i den by, tænker jeg. Så er der Three Kingdoms. Den har jeg dog ikke undersøgt. Jeg ved ikke, hvad baggrundshistorien er med Korea og Three Kingdoms. Men den her ability, den gør ikke, at der skal være nogen baggrundshistorie. Det behøver ikke være historieteam med Johnny. Men Three Kingdoms er i hvert fald en ability, der gør, at miner, de giver science for hver distrikt, der er nær dem. Og farms, de giver mad, en ekstra mad, for hver distrikt, der er nær dem. Så distrikter er rigtig store for Korea, og hver gang man planter et distrikt, så skal man altså have farms, eller undskyld, jo, hver gang man planter et lavere distrikt, så skal man helst have miner og farms omkring dem, til at omringe dem, for at få den her bonus, ja. Så er der Hwacha, som er en koreansk unik renaissance-enhed, som erstatter field cannon. Den har lang rækkevidde og høj styrke. Okay. Så er der Sewong. Det er deres unikke distrikt, og ingen overraskelse her, så er det et distrikt, som erstatter campus-distriktet, som giver science. Det giver faktisk 4 science, men det giver minus 1 science, for hver gang den er i nærheden af et distrikt. Så det er sådan lidt, det går lidt imod deres spillestil måske, fordi man vil gerne have nogle distrikter, som man har placeret miner og farm omkring, men så har man det her unikke distrikt, som man ikke vil have i nærheden af andre distrikter. Så lidt spændende. Her er der, vi startede med en koreansk settler. Jeg tænker umiddelbart, at miner er the hot stuff for os. Fordi at miner gør jo netop, at vi får en ekstra science. Jeg tænker, altså det er kultur og science, vi ligesom er høje på her. Og jeg tænker, science er helt sikkert en tillokkende måde at vinde spillet på for os lige pt. Så jeg tænker, miner er simpelthen vores top priority. Så jeg tror faktisk, vi går efter at få de to miner her. Det er de to miner, der er. Det er salt, det er en luksusressource. Og det er lige, hvad vi kan se indtil videre. Lad os prøve at rykke vores warrior lidt vest på. Der var en mine mere, vi kunne bygge. Og det er det movement, vi får her. Så for ikke at spille tiden, så er jeg kæmpe fortaler for, at man oftest bare smider byen ned med det samme. Men mindre man er et eller andet type, altså sindssyg ekspert, der bare ved rigtig meget om spillet, så synes jeg bare, at man ofte skal slå sig ned der, hvor man er.
Wow, den her tekst, den er godt nok svær at læse. Er du sindssyg? Zhongzhou, det er vores hovedby her. Zhongzhou. Okay. Hvad er det allerførste, vi vil producere? Vi skal lige have valgt en research, og jeg tænker egentlig, vi vælger mining. Vi har dog ikke, det er ikke vores felt, det her endnu. Men det skal det nok blive. Jeg tænker, vi tager mining som det aller... Hvordan kan man... hvordan kan man gøre sådan, at mining, det går hurtigere? Lad os lige prøve at se her. Bum, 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 bum. Kan vi boost mining? Hvordan gør man det? Nej, okay, man kan ikke boost nogle af de her første her. Okay, det, okay, det vidste jeg faktisk ikke. Man kan kun boost de her, dem efterfølgende. Jeg tænker helt sikkert, at vi tager mining, fordi at det skal vi bare 100% have mulighed for, når vi kommer herhen. Så mining er det første, vi researcher. Så bygger jeg en scout, fordi vi skal ud og undersøge landet. Hvor er vores naboer? Kan vi finde nogle tribal villages med nogle bonusser? Whatever. Tur 2. Her har vi en mine mere, og vi har en tribal village her. Perfect. Lad os håbe, der er et eller andet, der ligger deri. Hvis man er heldig, så kan man jo få en settler ud af de her villages, hvilket er fuldstændig bonkers. Kæmpe forspring at have tidligt. Vi kan kun bevæge os et felt ad gangen, på grund af, der er hills, desværre. Det er simpelthen ikke vores scout, der tager den her. Det er simpelthen en warrior. Builder. Godkendt. Det er godkendt. Vi får en builder, hvilket også er super godt. Det betyder, at vi faktisk allerede nu kan lave en farm. Hvilket jeg godt kan lide, fordi vi skal have speedet vores produktion lidt op. Jo mere mad man har, jo hurtigere udvikler grænserne for byen sig. Og lige nu der arbejder vi kun på et felt, fordi vores by er én population, så vi arbejder kun på et felt. Og det er det her felt, fordi man arbejder altid på feltet, byen den er ligesom grundlagt på. Så vi har en arbejder, han er her. To produktioner, en mad, det er sådan ret dårligt. Produktion det gør vi bygger hurtigere, mad det gør vi udvider os hurtigere. Men hvis vi bygger en farm hernede, så er det godt været med, at computeren den med det samme siger, yes, vores en arbejder, eller vores en population her, smutter hernede. Nu får vi tre mad, og en production. Der er fem ture til, at vores borders, de vokser. Og I kan se, AI'en, computeren har allerede sagt, det kommer til at blive den her, vi napper om fem ture. Og om 7 ture er mining klar, så det er super fedt. Så skal jeg bare lige vide, hvad er mit næste move med ham her. Vi kan bygge en farm herover også. Og så, han har 3 charges, så dør han. Altså så har man ligesom brugt builderen. Dør måske lidt voldsomt. Men jeg tænker, han kan måske bygge en farm her. Og så kan han som det sidste bygge en mine her, når vi får det felt. Det tænker jeg, det vi gør. Okay. Vi har sgu da fundet nogen allerede her. Hvad er det? Det er en bystat, det er Hong Kong. Grineren. Den første bonus, vi får for at kende Hongkong, det er, at vi får en produktion i hovedstaden. Don't mind if I do, Hongkong. You bad boys, you. Alright. Lad os fortsætte vores Okay. Jeg tror, vi bliver nødt til at kalde vores warrior hjemme af igen. Han kan lige gå lidt syd over her. Fordi vi har altså fundet en barbarian scout her. Det betyder, at der er nok nogle barbarians, der er spawnet hernede. Det skal vi passe lidt på. Jeg tænker, at vi bygger en gård her. Og så skal vi bygge den mine som den næste. Okay. Jeg tænker egentlig bare, at vi sætter vores builder hen der. Og så venter vi bare til, at vi får det her felt. Vi skal have vores warriors hjem igen. De skal... Ja. Og så tænker jeg bare, at du lige sover, indtil jeg har fået brug for dig igen. Så siger vi tur, og så har vi altså fået en scout. Skal vi prøve at gå lidt heroppe af nordpå? Mere salt her. Masser af salt. Okay. Det gør, at vi kan bygge miner. Det er godt nok. Vi kan angribe den her scout. Okay. Det er 4 krigere mod ham og hans katte. Men det er ikke en overvældende sejr egentlig. Sådan er det jo nok. Vi har fået vores scout. Så hvad er det næste, vi skal producere? Jeg tænker egentlig bare, at det bliver monument. Fordi det er lige det, vi har adgang til. Det tager 10 ture. Ja. Det er sådan det eneste, vi lige sådan har adgang til nu.
Det er en bygning, det er altså ikke et distrikt, så det skal vi ikke tænke på endnu. Lad os bygge monumentet. Næste tur. Lad os lige se, hvor lang tid er der til, vi... der er to ture til, vi... til vores by vokser. Glæder mig rigtig meget. Nu er vores population blevet til to. Så lad os lige prøve at kigge, hvorfor nogle felter arbejder vi på. Selvfølgelig byfeltet. Farm og farm. Så vi har faktisk rigtig meget mad nu. Vi har faktisk fem... Vi har syv mad lige nu. Så vores grænser, de... Wow! Vores grænser, de udvider sig så hurtigt nu, at nu får vi den her, det her slot, inden vi når at få mining om tre ture. Det er overhalet simpelthen lige indenom. Super. Før det var det jo mining, der var færdig først, så vidt jeg kunne huske. Nu, prøv at se her, nu vokser byen næste tur her. Og så er vi klar til at bygge min på det felt her. Bum! Lækkert. Så fedt. Vi kan så ikke bygge en mine nu, fordi vi ikke har research endnu, men den kommer om to ture. Lad os bare lige blive ved med at løbe hen her. Tribal village, kæmpestort. Vi skal op og have fat i ham af scouten, men han bliver ved med at krydse vandet, hvilket er pisse irriterende, fordi det kræver meget movement. To ture til at minen er færdig researchet. Lad os gå herop, prøv at se om vi kan jagte ham lidt. Dumme scout. Op og have tribal village. Hvad fik vi? Vi fik en scout mere. Alright, fint nok. Den sender vi syd på. Se om vi kan scout den der Barbarian Village, der er hernede et eller andet sted. Tur. Og så får vi researchet minen. Ja, tak. Prøv at jeg går lige op og jager ham her lidt væk, for jeg kan ikke lide, at han er her. Lad os blive ved med at gå lidt til siden her. Den her scout sender vi syd på. Baby, jeg vil med dig syd på. Så får vi bygget den her mine. Bum. Yeah. Alright, hvad for nogle felter siger computeren, vi skal arbejde på nu? Det er farmen og minen. Hvorfor giver den her egentlig mindre? Det er fordi det her felt, det er en floodplains. Hvorimod det her, det er også floodplains. Når der er wheat, når der er selvfølgelig hvide her på som bonusressourcer, okay. Så det giver en mad ekstra, okay. Det er det, vi ruller med. 10 ture, til vi får det næste felt. Det var lige før, vi skulle vokse den her vej, hvis muligt. Jeg gad godt have den her, det her minefelt heroppe. Hvis vi skal begynde at tænke lidt på bonusser, så ved jeg ikke, om jeg allerede har dummet mig. Fordi et oplagt sted at placere et distrikt ville jo faktisk være her, hvor jeg har bygget en gård. Vi kan selvfølgelig altid bare slette gården igen. Vi fik jo den der builder gratis. Fordi bygger jeg et distrikt her, så vil det give vores mine en mere science, og vores farm en mere mad, ikke sandt? Jo, det er sindssygt. Vi burde faktisk bygge et distrikt her. 100%. Nå, hvad er det næste, vi skal research? Jeg tænker, det bliver pottery egentlig, at vi går i gang med at lave de her... Pottemageri! Ja. Okay. That's that. Lad os sige tur. It's all good. All good in the hood. Lad os lige sende ham her scouten videre sydpå. Hvad fanden er det her? Jade. Hvad er det nu det er? Det er sådan en ædelsten, ikke? Jade. Lad os se om vi kan finde nogle flere tribal villages. Det er altid godt. Vi kan stadig ikke helt fange ham der. Han er hurtig. Alright. Så for søren. You dumme scout. I'm coming for your ass. Alright. Let's go. Der er også jade og mere jade. Hold da op. Hvad, hvad gør det godt for? Hvad kan det? Det er et silikat mineral, som bliver minet utrolig meget i Indien og Korea. Jamen det er jo rigtig vores hometown det her. Den bliver improved by mine. Og den giver kultur og amenities. Okay. Dope. Masser af jade her. Vi er selvfølgelig også i mit hjemland. Jeg mener kortet det er Asien. Så, altså verdenskortet. Og der har vi Barbarian Encampment.
kover hernede. This volcano is quiet. Mount Pike et eller andet. Barbarian Scout. Okay. Vi er snart, altså lukket ham herinde. Han kan snart ikke flygte mere. Nu får vi en regering. Vi får en styreform lige om lidt. Der er en støvstorm her. Ikke noget, vi bliver ramt af. Enacting new policies in our government. The wind howl. At his best. Vi har simpelthen fået en styreform her. Det er det ud til. Så hvad vil vi gerne gå op i som det første? Vi har fået boosted craftsmanship, fordi vi har forbedret 3 tiles allerede. Så det går hurtigere at research, så lad os bare tage det som det første. Hvad er de første ting, vi gerne vil have i vores regering? Combat strength, når du kæmper imod barbar. Ja tak. Faith, guld i hovedstaden, eller en produktion i alle, i alle byer. Og vi tager faith og guld i hovedstaden. Fordi vi vil også gerne have en hurtig religion. Ikke at vi går sindssygt meget op i det, men det er godt at få. Fordi det kan give nogle vanvittige bonusser. Okay, så har vi vores granary, altså et sted vi kan, altså sådan et slags bærlager, det får vi nu. Silke hernede. Okay, spændende. Så får vi vores granary bygget her. Ikke vores granny, men vores granary. Wow. Vi løb simpelthen ind i nogle barbarian horsemen. Super. Vi kan ikke komme videre ned her. Vi er simpelthen løbet ind i nogle barbarian horsemen her. Det er ikke sådan det fedeste i hele verden. Heldigvis har vi fået den her scout, så det går nok, hvis vi mister den. Holy! Den her scout, den er simpelthen løbet hjem i tryghed. Wow, det er en tribal village her, som der står en scout ovenpå. Den vil vi da virkelig gerne have. Men der er godt nok lidt mennesker, der står i vejen her. Altså, så meget står de i vejen, og jeg tænker på, om vi skal til at bygge krigsmænd. Yikes. Ja. Jeg tror, jeg bygger... Skal vi have en build? Eller skal vi have en krigsmand igen? Jeg fandme helt... Jeg tror, vi skal have en slinger. Jeg tror simpelthen, vi skal have noget mere firepower, for der er godt nok mange barbarians her. Wow, min scout, han forsvarer sig selv her, man. Jeg kan lide det. Fandme i orden. Wow, der er backup nu. Løb, mand. Løb hjem. Bare løb hjem, bare løb hjem, bare løb hjem. Kan du ikke prøve at løbe herop, se om du kan komme forbi herop? Okay. Jeg gad godt hen og så tage den der tribal village der, hvis jeg kan få lov til det. Det kan jo være, der er nogle sindssyge bonusser inde i den. Okay. Bare løb. Hvad er det her for noget? Geotermisk fissure, det giver science. Åh, mega dope. Man kan bygge lidt hen i den retning. Jeg tænker, at jeg gerne ind og have den der landsby der. Så det bliver vi altså ved med at presse på med. Okay, der er ikke rigtig mere at se her, så jeg tror vi skal tilbage og nedad. Der er ikke rigtig mere at se her. Der er en bystat, der ligger lige der. Det giver ekstra faith i vores hovedstad også. Dope. Så vi får noget faith her, så vi kan komme i gang med at opbygge den religion. Det er godt. Du skal bare løbe tilbage. Jeg tænker egentlig også godt, du må løbe lidt dernede næste tur. Okay. Så har vi snart fået vores slangebøsse main. Og han går væk fra den her tribal village. Så vi bare lige hoppe ind og tage den. Hvad får vi? We have an envoy at our... Vi får en envoy, som vi kan sende ud til en af bystaterne. Hong Kong, det er rigtig meget med produktion. Jeg går ud fra, at det her candy, det er rigtig meget faith. Ja. Jeg vil hellere have produktionen, så vi har altså fået en udsendt, vi kan sende til en af de her byer, og jeg tænker, at vi sender den til... vi sender den til Hong Kong. Produktion, det kan vi godt lide. Okay. Så tænker jeg bare, at vi skal hjem igen med ham der. Vi har fået hvad? Vi har fået pottery. Så hvad går vi efter nu? Vi kan tage animal husbandry, vi kan tage riding, vi kan tage irrigation, som vi har fået boostet, fordi vi har farmet en ressource. Cool. Lad os tage den. Altid godt at tage ting, der er boostet, fordi så er man bare effektiv med sin tid.
Jeg glæder mig til, at vi får bygget vores første distrikt, så vi kan begynde at udnytte vores, vores lille boost. Og jeg tror bare, vi løber hjem med ham her. Hjem. Jeg er glad for, at vi har fået en slinger. Han kan lige gå, begynde at gå lidt ud og stå og hjælpe. Slangebøsse man. Vi er altså låst op for det her granary nu, som giver en food og en housing. Vi kan også gå efter et wonder, men det er ikke sikkert, at vi får det. Hvis der er en anden civilisation, som får wonderet før os, så er det spildt, at vi er begyndt at prøve at bygge det. Hvis man bygger Great Bath, så er man immun over for oversvømmelser ved floder. I hvert fald tæt på de her tires. Floodplain tiles, som er i den her by, de får en faith for hver gang, at der er flood damage. Jeg tror bare, vi kører en standard granary. Jeg tror ikke, vi gør noget sådan helt over the top her. Vi vil bare løbe syd på her. Løb der, så tror jeg egentlig bare, at det er det. Jeg synes godt nok, der er mange barbarians på det kort her, men wow, nu kommer der en scout nordpå her. Yikes. Lad os gå op og plukke lidt på ham. Med vores slangebøsse man. Yikes. Lad os... Der er en village! Hvad bliver det den her gang? Inspiration. Ja. Yeah. Foreign trade er blevet boostet, så det researcher vi hurtigere. Okay. Got it. Hvad er det, du ikke fatter, mand? Nu skal vi altså ud og skyde på ham der. Han er pisse irriterende, mand. Jeg prøver bare lige at gå videre herover og se, om vi kan finde... Åh, der er så... Vandet. Går hjem med ham der. Vores anden scout er ved at være hjemme også. Okay. Så kan vi research en ny civic ved full craftsmanship. Foreign trade er blevet boostet. Ja, det gør, at vi kan få handelsruter. Ja, lad os bare tage foreign trade. Ja, boy, næste tur. Vores by begynder at nærme sig population 4. Der går faktisk lige præcis 2 ture, så har vi en population på 4. Det synes jeg er ganske fornuftigt. Tænker lidt, hvad vores næste move er her. Jeg er sgu ikke sikker. Altså, skal vi gå efter en settler og begynde at få by nummer 2 her, eller hvad gør vi? Jeg vil i hvert fald gerne begynde at arbejde hen mod mit første distrikt. Og få nogle lækre bonuser den vej. Jeg går lige lidt ned med min slangebøsse main. Bare lige sådan scouter kortet lidt. En ekstra tur igen her. Bum, går videre ned. Tur. Bare lige for at se, om vi kan finde et eller andet guf hernede. Let's go, my guy. Find et eller andet. Nope. Så kan du gå den her vej på. Vi løber godt nok direkte ind i en barbarian encampment, tror jeg. Jeg tænker egentlig bare, at de her krigsmænd kan vi bare lige holde hjemme. Nogenlunde. Okay, nu får vi irrigation, sådan at vi kan... så kan vi lave plantager. Vi har nu også fået muligheden for at bygge vidunderet de hængende haver. Hvilket også er lidt frækt, faktisk. 17 ture, det giver os housing. Det gør, at alt vækst stiger med 15% i alle byer. Det skal bygges ved en flod. Men det tæller ikke som et distrikt. Det er et wonder. Jeg er ret sikker på, at et wonder er ikke et distrikt, vel? Det er bare et wonder. Ja. Og ikke nej. Så hvad er det lige præcis, der beskriver et distrikt? Okay. Så her er distrikter. Når man har en population, kan man bygge et distrikt. Når man har 4, kan man bygge 2. 7 kan man bygge 3. Det vidste jeg faktisk ikke. Okay. Sindssygt nok. Okay. Skal jeg gang i det distrikt der? Jeg tænker ikke, vi bygger de hængende haver. Jeg tænker, vi bygger en builder eller en settler. Jeg
Jeg tænker, at vi kører builder eller settler her. Lad os lige prøve at tænke lidt fremad. Hvad er vores næste move her? Vi kan lære writing, som er recommended, hvis man går science-vejen. Det gør, at vi kan lave et distrikt, som hedder Sewong, som lige nøjagtigt er det unikke distrikt, vi har, som erstatter campusområdet. Okay? Det giver plus 4 science. Det giver minus 1 science for hver distrikt, der er tæt på dem. Så det skal være et distrikt, der bliver bygget alene. Men det er et distrikt. Det skal bygges på hills. Den var straks værre. Fordi det her, det vil... Jeg vil jo rigtig gerne bygge det imellem mine to ting her. Men det her, det er ikke hills, er det det? Nej, det er floodplains. Så hvis vi skriver... Kan jeg bare skrive hills her? Det vil være ret sindssygt. Det kan jeg. Hill. Så hvad? Det her, der cirklet ind i den hvide, er det hill, eller hvad? Hvordan fanden? Hvad? Det kan jeg slet ikke lige få til at give mening. Plains, det er hills. Hvad med det her? Plains, som ikke er hills. Plains, som ikke er hills. Plains, hills. Jeg kan ikke bygge den på det der felt. Jeg kan bygge den her. Eller bygge den her. Er det fordi jeg har bygget noget her, at det ikke er hills længere, eller hvad? Nej, det der det er bare plains. Det der det er bare plains. Er det ikke længere hills, når man bygger på det? Fordi så planer man ligesom landet ud. Jeg har masser af hills. Jeg kunne godt bygge det her. Og så vil jeg booste min gård. Eller jeg kunne bygge det her over og booste min. Ja. Spændende. Men det er i hvert fald noget, vi gerne vil have bygget. Hvad skal vi gøre nu? Vi bygger en builder for at improve vores ting og sager. Jamen, han chiller bare lige. Next turn. Okay. Jeg synes faktisk, vi har gjort fremskridt. Vi er på vej til at få vores første distrikt, som giver os sygt meget science. Som er vejen, vi gerne vil gå for at vinde spillet. Og nu har vi mødt vores første nabo. Spanien. Tusind tak, fordi du har set den her video. Jeg sætter virkelig pris på det. Vi ses i den næste.